Okay alle sammen. Hvis det skulle være gået nogens næse forbi, så har jeg altså fået Neymar i en form i rød. Og ja, jeg kan godt lide at nævne det. Jeg kommer nok til at nævne det et par gange i løbet af videoen, så hvis I skulle være i tvivl, så har jeg altså fået Neymar i rød. Og ham skal vi selvfølgelig kigge lidt på i dag. Vi skal se på det hold, jeg har lavet rundt om Neymar, og så skal vi lave et lille review af ham, om hvordan han klarer det i Rivals. Forhåbentlig kan vi lave nogle fede højdepunkter. Jeg har ikke lige prøvet at lave et review af nogle spillere i år, så forhåbentlig kan det blive noget okay alligevel. Så husk selvfølgelig at smide like på videoen, subscribe til kanalen, hvis I er nye, og lad os komme ind og se på det. Og her kan I se holdet, fordi ikke nok med, at vi var så heldige at få Neymar Junior i rød, så fik vi altså også Goretzka i rød. Og EA har gjort et eller andet, fordi jeg må åbenbart ikke holde øje med, hvor gode mine spillere er. Fordi prøv lige at se, Goretzka har spillet 5 kampe, Neymar har spillet 5 kampe, og Mbappé har spillet 5 kampe. Jeg ved ikke, hvor de 5 kampe kommer fra. Det eneste, jeg har været inde og spille, det er nogle af de her foot-venskabskampe, hvor jeg har grindet for bagvejen. Og der har jeg scoret en masse mål med dem, så det har talt som kampe, men målene har åbenbart ikke talt med. Men hvilket fantastisk hold, vi har fået her nu på Road to Glory-accounten. Den eneste negative ting, det er, at vi faktisk ikke kan bruge det her hold til kvals, fordi jeg må kun have ét icon, og hvis jeg har det, så må jeg kun have 3 spillere, der er over 90, og som I kan se, så har jeg altså 4 stykker. Så det, jeg kommer til at gøre, formentlig, når jeg skal spille kval, det er, at jeg skifter George Best ud, og så skifter jeg Leroy Sané ind hans gode kort der. Men det her, det er altså et fuldstændig fantastisk hold, og den taktik, jeg kommer til at bruge, den er ret offensiv. 3-4-1-2 med Neymar på cam, og Ronaldo og Mbappé op foran Theo Hernandez, George Best på kanterne, og selvfølgelig, ja, resten af holdet giver lidt sig selv. Det bliver sindssygt spændende, forhåbentlig kan vi lave nogle vilde højdepunkter, og lige nu, der er vi altså på streak i Rivals, så jeg skal helst ikke tabe, fordi at, vi kæmper os frem mod, mod Elite Division igen, som I kan se her, den lille gyldne flamme, der er nede i bunden, den gør altså, at vi får +2, hver gang vi vinder en kamp. Så lad os komme ind til det, lad os se, om vi kan lave nogle highlights med Neymar. Og i vores første kamp, der skal vi altså op imod et fuldstændig vanvittigt hold. En del bedre end vores. Forhåbentlig kan vi sende ham efter pølser og se Neymar i aktion. Skal vi ikke bare finde ham her med det samme, se om han kan lave nogle driblinger. Lad os se, en lille reverse elastico. Hurtigt mistet bold. Vi får sendt Neymar i dybden. Hvor hurtigt er han? Et lille ball-roll scoop. Kan han lave finessen? Ui. Den skulle selvfølgelig prøves. Ronaldo. Bum. 1-0. Let's go. Finder Neymar her. Kan han lave nogle gode sager? En lille la croquette. Modstander styrer ikke sit forsvar, så kan det altså godt være svært. Neymar. Lille shot cancel. Kommer ind i feltet. Lille shot cancel igen. Og en mere. Og så lige. Han dækker fint op. Ja, ja, I ved det, boys. Hvis I ikke har set Jørgens Bakks tutorial endnu, så gå et par dage tilbage på kanalen, så kan I altså se den. Den der, den giver i hvert fald 10 mål hver VL. Og der viser Neymar, hvad han kan i pasningsspillet. Op til Cristiano. Og et lille chip, som ikke går ind. Han robber Neymar fuldstændig for en assist der. Neymar, med det defensive arbejde også. Kan han løbe herfra Marquinhos? Ah, det kan han så dog ikke. Neymar, så nu han skal vise langskud. Ej, hvordan går den ikke ind? Jeg prøver også at time grøn, det skete så ikke. Straffe? Jeg ved ikke lige, hvordan. Han tordner den 10 km over mål, og så er der altså straffe, men han skyder venstre for målmanden, så det skulle vi have gået efter. Nå, jamen så får han da også lige en lille gave tilbage i kampen. Player locket, og der er den. Endnu en Neymar assist. Jeg ved faktisk ikke, om han har lavet assist til nogen af de andre mål. Men Mbappé, det mest OP guldkort i spillet. Fuldstændig vanvittig. Han er så god. Og så blev det altså også Mbappé-tid til en 4-1-scoring. Fuldstændig crazy. Det er altså svært at lave nogle fede highlights, når modstanderne i Rivals, de egentlig bare gerne vil stå med alle mandene i forsvaret. Men vi bliver selvfølgelig nødt til at prøve, fordi vi har ikke scoret med Neymar endnu. Måske der kan ske noget her. Han styrer overhovedet ikke sine spillere. Og hvorfor han ikke gør det, det ved jeg ikke. Det er så fordi, man ikke kan score, når han ikke styrer sine spillere jo. Der var han igen, Neymar til Cristiano, og kort hjørne, og bum, så står der altså 5-1. Iskoldt. 5-1 sejr, gutter. 2 assist af Neymar, 2 basser af Mbappé, men Cristiano Ronaldo, han tager stadig overskrifterne. Et lille hat-trick. Goretzka ligger også inde med en assist. Cancelo også videre til næste kamp. Han var ikke den sjoveste at møde ham her. Han stod rimelig meget bare og håbede på ære i forsvaret, styrer ikke sin spiller selv. Forhåbentlig kan vi møde en, der er lidt sjovere at spille mod.
Anden modstander ser sådan her ud. Lidt dårligere hold end før, men han hedder dog Le Havre Esport, så jeg ved ikke lige, hvorfor han har det hold der, hvis det er en e-sportspiller. Men ja, hvem ved, vi kan ikke alle være lige så heldige som mig. en sexy finte. Så er vi altså i gang nu, føler jeg. Så er vi i gang. Måske i speedboost. Jeps, til baglinjen. Og vi kommer ind. Ballroad scoop. Lille elastico. Åbenbart ikke. Der var den. Det havde været vores første store skill run med ham. Ærgerlig. Så finder vi Neymar. Han vender rundt. Som var han en eller anden sindssyg fodboldspiller. Var det godt vende rundt. Og Neymar, ifølge EA, så er det hans første mål for klubben. Det kan jeg så fortælle jer derude. Det er det ikke. Men rigtig, rigtig dejligt taget med Neymar. Så sender vi Mbappé afsted. Det ser altså ikke ud til, at vi får lov til at lege med Neymar. Måske han kan komme her alligevel. Shot cancel. Sætter den ene, sætter den anden. Rouletten. Får bolden igen. Neymar 2-0. AI block. Okay. Prøv lige se Neymar, hvor vild han er. Roulette. Oh shit. Der koster en kast næsten. Prøv at se, han er også vores bedste forspiller. Kong af aflevering, Neymar. Bum. 2-0. Simpelthen den mest random aflevering i hele verden er et kryds, og så står der altså 2-0. Mbappé og Neymar, det er altså den duo, jeg har gået og drømt om. Og så med Ronaldo som buffer, som får den her. Hold kæft, en tæmning, Ronaldo, det må jeg sige. Bum. Ej, hvor er det godt nået, George Best. De alle sammen er med i spillet, gutter. Hvor er det vanvittigt hold, det her. Altså, det er jo sådan absurd. Puha, han gad ikke mere, boys. Lad os se på det, hvad der sker ind. 2 mål og 1 assist af Mbappé. Neymar med mål og assist. Og selvfølgelig George Best med en enkelt. Men vi er der ikke helt nu. Vi er dog, så vidt jeg ved, rykket op i første division nu. Elite, here we come. Og næste modstander hedder Silber Schweizer og har et okay hold, men stadig ikke i nærheden af mit Road to Glory hold. Så finder vi om Neymar. Reverse elastico. Konge, finte. Men keeperen er for god. Og så kommer hjørnespark igen, chat. I ved, hvad der ved, eller hvad der kommer til at ske. Faktisk så ret dårligt udført det her. Neymar laver altså nogle gode sager i den kamp her, synes jeg. Cancelo, og så var den der. Nej, vi misser. Hold nu op. Jeg har ingen idé om, hvad der skete. Så er jo modstanderen altså rødt kort til Ben Yedder. Jeg ved ikke, om han har tænkt sig at quit på 0-0 nu, om de typer stadig findes. Færdig. Vi kører igen mod det her Trade to Glory med Salah, Play of the Month. Jeg tror faktisk, det er første gang nogensinde, jeg møder ham. Så det skal nok blive spændende. Neymar. Ej, hvor er han god til at drible. Hvis det ikke var, fordi der var 50 forsvarsspillere inde i feltet, så havde han været så god. Men igen, det er Rivals gameplay. Vi ved, det er svært at lave de her solo-højdepunkter, fordi folk de står med 50 spillere nede i eget felt. Neymar til CR7, green, timet, og så er vi altså foran endnu en gang. Neymar endnu en gang til Ronaldo. Han burde altså være en del hurtigere end Kimpembe. Det er han overhovedet ikke, men I er så sjove. Jeg kan godt forstå, hvis han quitter på den der, det må jeg indrømme. Så ja, 2 baser fra Ronaldo, 2 assist fra Neymar, og der er mange, der spørger mig, om Ronaldo han er det værd. Og der vil jeg altså bare sige, når I ser de her videoer, ser mine recaps, I kan se, hvor mange mål han scorer. Han er så vild, Cristiano. Og sidste kamp for nu, det bliver mod det her hold, sådan, han render rundt med Saint-Maximin på lav kemi, men han har altså også Neymar, så ja, lidt spøjst her. Ej, hvor er det crazy. Ronaldo, ej. Det er en aflevering fra keeper op til Mbappé, direkte videre til Cristiano, og så er der altså mål. Kontraspil i verdensklasse, og måske også tegn på, at EA de skal fikse deres taktikker. Nå, en kasse fra Neymar. Første gang han er oppe i nærheden af mit felt, og så står der altså 1-1. George Best og ind til Mbappé, playerlogget. Det virker, og det er dejligt. Og Neymar, boom! Ej! Det der, det er altså også bare voldsomt målmandsspil, fordi, ja, den skulle have gået ind. Ej, der var der et mål fra Neymar. En lille smule heldigt, men han skal trods alt stadig være der til at sparke kassen ind, og det gør han. Ej, et rigtig godt mål her, hvor det dejligt at se EA, hvad I har lavet med det spil her. Øj, en kasse
Neymar, jeg jublede den der, før bolden var inde over mål, men altså, hvilken fantastisk dribletur af Mbappé. Og jeg er ked af at sige det, gutter, til alle jer, der er sådan, åh, du har fået rød Neymar. Prøv at høre, jeg har fået Mbappé, og han er sindssyg. Nej, og vi rykker keeper. Han bliver ved med at komme tilbage i kampen på en eller anden måde, ham her. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal afgøre den. Her bror mand, der er du på dyb vand. Han prøver at lægge det over på et målspark over mod Ronaldo. Det skal man ikke gøre. Motorvejen Ronaldo. Jeg ser George Best. Og jeg sparker den i hjørnet. Bum. 6-3. Så burde den ikke gå længere da. Nej, han er ude. Og igen gutter, hvilken præcision. Neymar, 2 mål i assist. Det samme til Ronaldo. Mbappe, 2 assist og 1 mål. Og George Best med et mål og en assist. Simpelthen 6 mål, bare fordelt imellem de 4 der, både med mål og assist. Hvor er det fantastisk. Og gutter, for at runde af, så det her hold, det er fuldstændig fænomenalt. Det må jeg simpelthen bare sige. Men til jer, der havde forventet noget andet, den bedste spiller på det hold her, det er altså ikke Neymar. Det må jeg sige, det er simpelthen Mbappé. Bare i de 5 kampe, vi spillede her, lavede han 5 mål, 3 assist. Neymar, som jeg decideret forsøgt at spille til hele tiden. 3 mål, 6 assist. Men Ronaldo, han følger altså også godt med. Har stadig lavet mange mål og assist på det her hold. Og det var altså alt for den her video. En lidt anderledes en af slagsen, hvor jeg lige fik lov til at se mit nye hold på en lidt anden måde. Og så se holdet i aktion. Og selvfølgelig den nye Neymar og vores store stjerne Mbappé. Så i hvert fald husk at smide et like på den her video, hvis I godt kunne lide den, og hvis I godt kunne tænke at se noget lignende i fremtiden. Nu begynder jeg at lave lidt sjovere hold, og derfor kan jeg faktisk lave de her player reviews af nogle lidt sjovere spillere. Nu var det kun lige Neymar, fordi jeg var så heldig at få ham i rød. Men husk selvfølgelig også at subscribe til kanalen, hvis I er nye, og ellers så ses vi også bare i næste video.